I den her video, der vil jeg prøve at samle al den viden, jeg kan lære fra mig om italiensk aflukning. Italiensk aflukning var en af de første videoer, jeg lavede, og siden har jeg lavet mange flere, der viser, hvordan man kan gøre det hurtigere, og hvordan man laver dobbeltstrik inden, og alt muligt andet. Så nu vil jeg altså prøve at samle alt i en video, og så synes jeg altså selv, at jeg har fundet en noget kvikkere måde at beskrive det på. Hvis du vil hoppe direkte til, hvordan man syr det, så skriver jeg her, hvor du skal hoppe hen i videoen, og ellers så starter jeg med at vise dobbeltstrik inden aflukningen. Inden jeg går i gang med at sy min italienske aflukning, så laver jeg altid lige et par pinde dobbeltstrik. Og det gør jeg for at give noget fylde til min aflukning. Jeg har gjort det her nede på mit italienske opslag, og det giver altså sådan en flot runding her, hvis man lige gør det. Der er nogen, der strikker 2 pinde, der er nogen, der strikker 4. Jeg vil sige, prøv dig frem og se, hvad du synes bliver pænest. Men her, der strikker jeg jo frem og tilbage, så på den første pind, jeg strikker her, der strikker jeg alle mine retmasker, og så flytter jeg bare mine vrangmasker. Så den første maske her, det er en ret, så den strikker jeg. Og så skal jeg flytte min vrangmaske med garnet foran arbejdet. Så tager jeg altså min pind ind bag garnet her, og flytter min vrang over, og tilbage med garnet, strikker en ret, pinden ind bag garnet her, flytter vrang over, tilbage med garnet, og strikker en ret. Og her der skal du altså passe på, at du ikke får strammet helt vildt, når du har flyttet din vrang her, og skal strikke din næste ret, så må du altså ikke stramme det helt til, sådan her, så mister du elasticiteten i din aflukning. Så har jeg den sidste maske her, der er en vrang. Den flytter jeg bare over, igen med garnet foran. Og så vender jeg rundt, og så strikker jeg min retmasker, og det er jo så den maske, der ikke blev strikket på den anden side. Så jeg strikker den første maske ret, og tager vrang løst af med garnet foran arbejdet igen. Så jeg gør altså det samme som på den anden side. Hvis jeg sidder med arbejdet på en rundpind, så vil jeg, ligesom når jeg strikker frem og tilbage, starte med at strikke min retmasker og tage vrang løst af med garnet foran arbejdet. Når jeg så når rundt her og har strikket alle mine retmasker, så skal jeg have strikket mine vrangmasker. Så her, der flytter jeg min retmaske, og det gør jeg med garnet bag arbejdet. Så jeg flytter altså min ret over og strikker vrangmasken. Flytter retmasken over og strikker vrangmasken. Og mit garn er hele tiden bag ved arbejdet. Nu har jeg strikket 2 pinde dobbeltstrik, eller 2 omgange, hvis jeg strikkede rundt. Og så er alle masker altså strikket en gang, og det er altså her, du kan vælge at gentage og strikke 2 pinde eller 2 omgange mere. Men jeg har klippet mit garn, og jeg har klippet det meget længere, end jeg siger nu. Men hvis du skal regne en længde ud på garnet, så skal du regne med cirka 3 gange længden på det, du skal lukke af. Men jeg går jo meget efter devisen, hellere for meget garn end for lidt, fordi jeg hader at løbe tør midt i sådan en italiensk aflukning. Jeg har fundet en nål her, som er en nål uden spids. Dem kan jeg bedst lide at sy med, fordi at det mindsker sandsynligheden for, at jeg får syet ind midt i garnet og får det splittet. Og nu til selve aflukningen. Jeg strikker den her på den her lille prøve frem og tilbage, og det gør jeg, fordi at det er fuldstændig lige meget, om du strikker rundt eller frem og tilbage. Så det er altså den her prøve, jeg viser det på. Her der har vi jo garnet siddende her, når vi starter, og hvis vi strikkede rundt, så vil garnet komme fra den sidste maske her på vores omgang, og så vil vi bare starte med at sy igennem den første maske på omgangen her. En italiensk aflukning er egentlig bare maskesting skiftesvis i din retmasker og i dine vrangmasker.
Og alle masker bliver syet 2 gange. Og derfor der laver jeg lige sådan en lille indledning her, hvor jeg starter med at sy de 2 første masker her, det modsatte af det de er. Så jeg har en ret forrest her, og så syr jeg den vrang. Og det vil sige, at jeg går ind i masken herfra, ligesom hvis man skal strikke vrang, så går man også ind i sin maske herfra. Hvorimod, når man strikker ret, så går man ind i sin maske herfra. Så det kommer jeg til at sige mange gange i den her video, at jeg tager en maske ret eller vrang, og det er altså retningen. Vrang går man ind her, og ret går man ind her. Men først så syr jeg altså lige de første 2 masker modsat af det de er. Så jeg har en ret forrest, den syr jeg vrang. Hvis jeg havde haft en vrang forrest, så havde jeg syet den ret. Så har jeg en vrang, og den syr jeg ret. Og den er lidt bøvlet, der skal vi altså ind imellem de 2 masker her, og så skal vi have fat i den her, ligesom hvis den skulle strikkes ret. Skal jeg prøve at se, om jeg kan holde det her væk. Altså, sådan der. Jeg skal nok vise en nemmere måde at gøre det på senere. Så er vi klar til de her maskesting. Og jeg har en ret forrest, så den starter jeg med at tage ret af. Altså jeg tager masken af, som det den er. Og så syr jeg modsat i næste maske, altså vrang. Sådan der. Så har jeg en vrang forrest, den tager jeg af, som det den er, altså vrang, og syr modsat i næste vrangmaske, altså ind her i midten, og tager den herfra, ligesom hvis den skulle strikkes ret. Sådan der. Så har jeg en ret forrest, den tager jeg ret af, altså som det den er, og vrang igennem næste retmaske. Så har jeg en vrang forrest, vrang af og ret igennem næste vrangmaske her. Så det er altså hele tiden, du skal hele tiden bare kigge på din forreste maske og sige, hvad er det? Okay, det er en ret, så skal den af, som det den er. Og så syr jeg modsat igennem næste retmaske, altså som en vrang. Så har jeg en vrang forrest, vrang af og ret igennem næste vrangmaske. Og hvor meget skal man stramme? Altså man skal egentlig ikke stramme til, jo mindre at man skal have en aflukning, der overhovedet ikke er elastisk. Det skal man jo på en knapstolpe for eksempel. Men du skal egentlig bare sørge for, at garnet ligger så pænt, fordi det er jo en maske ved syr, så det skal bare sådan lige lægge sig pænt til. Så har jeg en ret forrest, ret af og vrang igennem næste retmaske. Og hvis, når man laver den her vrang af, og skal sy ret i den næste, og man synes, den er rigtig svær at få fat i, det synes jeg, hvis jeg strikker med flere tråde for eksempel, så gør jeg altså det, at jeg fører garnet om her først, inden at jeg så tager den ret, så det er så lidt nemmere at komme til. Sådan der. Hvis du sidder med en rigtig lang tråd, så kan det godt filtre for dig. Og der gør jeg altså det som jeg synes, der filtrer, det er, når jeg gør sådan her, og hiver garnet ud, skal jeg se, om jeg kan komme til på mine fingre, her. Så når det filtrer, så er det fordi, at enden her, den løber med ind. Så der sætter jeg altså lige sådan en finger på, når jeg hiver igennem. Sådan der. Og når jeg gør det her, jeg viser lige igen, hvor jeg hiver det hele igennem, så sætter jeg lige en finger på enden. Sådan der. Og så skal jeg lige tage den der ret. Og igen kan man lige sætte en finger på. Sådan der. Ret forrest. Ret af. Og vrang i næste. Vrang forrest.
vrang af og ret i næste vrangmaske. Og så er vi faktisk henne ved de sidste 4 masker. Og man skal ikke gøre noget anderledes. I kan se her, nu syr jeg ret af, og så syr jeg vrang i denne her. Så min anden sidste maske er syet en gang nu. Så tager jeg vrang af og syr ret i den sidste. Så nu begge af de sidste 2 masker her faktisk syet en gang. Så tager jeg ret af og vrang igennem den sidste vrangmaske. Sådan der. Så har jeg altså sådan en flot, fyldig aflukning her. Jeg viser lige, hvordan man afslutter på rundpind. Når jeg er færdig med at sy min aflukning på rundpind, så vil jeg have sådan et mellemrum her fra den sidste maske, jeg har syet, som er en vrangmaske, og hen til den første maske på min omgang, som er en retmaske i det her tilfælde. Og det gør altså bare det, at jeg lige syr under sådan 2 ben her i retmasken, den første maske på omgangen, og trækker det pænt sammen, så får jeg altså sådan en pæn afslutning her på min aflukning. Og så kan vi altså se her, hvordan det ser ud, hvor at ribben bare fortsætter med rundt.